sådan lidt restløs, for at sige det mildt. Det er onsdag i dag. Det er på fredag, jeg skal opereres. Jeg skal have fjernet overknude på begge ben. Og jeg er ikke så god til at skal skæres i og have lavet ting, som jeg ikke kender noget til. Så jeg er restløs. Og jeg er lidt over det hele og ingenting. For ikke lavet noget og får lavet en hel masse alligevel. Og ja, der tænker jeg bare, nu vil jeg lave en lille video. Jeg tænker, at vi kan starte med lige at gå ned og hilse på hønsene. Så jeg håber, du vil med ned og sige godmorgen til damerne. Godmorgen, Solvej. Godmorgen, Molly. Godmorgen, Betty. Godmorgen, Stephanie. Godmorgen, Putte. Ja, i dag står døren åben. Det regner ikke. De er nu søde, de høns. Åh ja, og nå ja, jeg fik også lige lavet mig en lille kop kaffe, en flat white. Det plejer jeg at gøre, når det er, at jeg kommer hjem fra gåturen med Peanut. Jeg fik ikke filmet, da vi var ude at gå i dag, fordi jeg tror, der er rigtig mange hunde, som der er i løbetid i øjeblikket. Så han var fuldstændig bastyrisk. Han var over det hele og alle vejen, så jeg ville have lavet en lille video, men det kunne jeg ikke, så det slipper I for. Men jeg synes, jeg er lidt langt nede i det her kamera her, det er fordi I står, mit stativ er blevet sådan lidt underligt i stykker, så I står i en strikketaske. Det er virkelig fint, men jeg har fået min julehue færdig. Man kan nok ikke se det, men der er sådan noget refleksgarn i, og der er også refleksgarn i demme her. Jeg prøvede i går at se, om jeg kunne tage billeder af, at de reflekterede, men det kan, jeg kan simpelthen ikke fange det på kameraet. Men det gør der. Der er reflekstråd i her, og der er reflekser i dem her. Og de her pomponer her, det er der noget gøjemøj at lave. Jeg lavede det på den gammeldags metode med papstykker, og vikle, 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 og holde og klippe, klippe rundt, og snor rundt, og pst. Og så har jeg bundet dem fast inde i med snor, som jeg kan pille op igen, sådan så jeg kan vaske hugen, hvis det er uden at pomponerne er på. Men den er dejlig varm, og er blevet lige sådan lige så tosset, som jeg gerne ville have, den skulle være. Og det er altid sådan lidt, når man går tur på det samme tidspunkt hver dag, så møder man stort set også de samme mennesker. Det er de samme mennesker, der cykler forbi en. Og der kunne jeg godt se i hvert fald to af dem, de lige kiggede på mig og smilte en ekstra gang her til morgen. Så hvis man kan give nogen et smil, så er det fint. Det behøves ikke at være så alvorligt alt sammen. Der må godt være lidt fis. Så det er min hue af mit fis lige i øjeblikket. Så den blev i hvert fald sådan, som jeg gerne ville have den. Men den er helt klart for varm at sidde med. Og nu er man sådan helt i året. Jamen det her, det er jo egentlig ikke et afsnit om noget som helst andet, end at jeg er restløs og skal have tiden til at gå, og jeg kan ikke sidde sådan her, så var jeg jo i ryggen. Ah, I må undvære mit hoved, hvis det bliver skåret af. Det går nok også. Karin fra Strikkeromantik har jo lagt op, at vi skal strikke mini julesokker. Jeg har strikket en, der hænger her. Jeg tænkte, den passede meget godt til at hænge på juletræet. Så det får den lige lov til. Jeg har sat pap i den, fordi ellers kan man ikke se, at der er snyde snoninger på. Hvis du tilmelder dig nyhedsbrevet hos netbyheart.dk, så er der et link i nyhedsbrevet til, at man kan komme ind og downloade eller få lov til at få tilsendt en opskrift på små strømper. Jeg lavede den her bare ud af hovedet. Jeg behøves ikke en opskrift til sådan en lille en, men
Jeg gjorde det alligevel, og nyhedsbrevet fik jeg alligevel, så det er meget fint. Den er da også okay uden den her alternativ papstykke. Ikke der, du skal sidde. Du må sidde hernede. Og i går aftes, der fik jeg strikket en mere. 3,8 gram. Ja, der er bare noget af det sødeste, altså. Jeg tror, det her det er en rest garn fra birkefiber. Og det her op er noget yarn i, tror jeg. Og den tænker jeg, at det også skal have en snor, og så komme op og hænge på træet. Og jeg er i gang med en mere. I lidt pink farver. Og stadig også noget af det der garn der fra Jarni. Og det er bare fordi, at det er sjovt, og jeg kan ikke koncentrere mig om at strikke på alt det, som jeg burde strikke. Og nej, der er ikke noget, der hedder burde strikke. Strik skal være hyggeligt. Og jeg har også strikket mine novemberstrømper færdig. Jeg tog noget af mønstret for de der sådan Jaffa Laf strømper, der lige har været. By Løvring, tror jeg hun hedder. Der tog jeg bare at selv lavet, sådan som jeg synes det var pænt mønstret. Og sat på mine novemberstrømper. Og jeg tog også og sat en anden kontrast i, fordi jeg ikke kunne lide den orange. Det er lidt sjovt. Men så er de klar til at blive pakket væk. De skal bruges til noget adventsgave. Jeg håber, at den person, der får dem, bliver glad for dem. Jeg plejer at blive glad for mine strømper. Så dem skal jeg have pakket, og så mangler jeg vist kun at få strikket 2 par strømper. Og så har jeg, hvad jeg skal bruge af adventspakker i sukker. Jeg skal bruge 8 sukker i år. Så... Men det der, jeg mener med pligt, eller det, jeg burde strikke, det er jo fordi, at jeg har de her bluser, som jeg rigtig gerne vil have lavet færdig. Og nu kunne jeg jo se, at Strik med Brix, at hun havde fået lavet nogle ting færdig, så fik jeg jo også lyst til at lave mit færdig. Jeg har jo blandt andet denne her silkeblusen. Og jeg tror godt, jeg kunne finde på at bare lave den med 3/4 ærmer. Bare fordi, at jeg simpelthen ikke gider at strikke ærmerne. Jeg ved ikke, hvad der er med mig af ærmer, men jeg hader det virkelig. Virkelig, virkelig, virkelig hader at strikke ærmer. Og det er jo åndssvagt, fordi det er jo bare, altså, det er jo sådan et kort stykke, så det burde jo være noget, hvor man tænkte, yes, det er nemt at komme i gang med. Men det er det bare ikke for mig. Men jeg vil rigtig, rigtig gerne have den her færdig. Men jeg er også godt klar over, at det lige her nu, der er det ikke nu, at mit hoved det kan klare at sidde og lave noget, som jeg virkelig bare ikke gider. Så den kommer væk igen. Og så er der jo min Iselin-bluse, den som der skulle have været til en kjole, som, hvor jeg trak i land, fordi jeg synes, at det var for dyrt et garn at bruge til en kjole, når jeg har hunden, der løber op omkring mig og sådan noget. Jeg ved, at jeg ikke ville komme til at få den brugt. Og der hænger jeg jo også der et ærme, men den er faktisk ret tyk i det, og selvom den her, det er jo også det halv silke og halv merino, tror jeg. Næh, 70% merino og 30% silk, men den mærkes fuldstændig ligesom en silkebluse, og den vil jeg altså gerne have lange ærmer til. Og jeg tror, at det, når jeg først får den færdig, så er det en af dem, der bare kommer til at hænge på mig hele tiden. Jeg har jo min anden yndlingstrøje. Går jeg lige til at gøre noget, jeg aldrig plejer at gøre. Jeg plejer aldrig nogensinde at lyne ind i mine ting, men det kom jeg lige til at gøre her. Det er første gang, jeg laver det med en lynlås. Hvorfor gør jeg det nu? Det er da for åndssvagt. Sådan. En af mine yndlingsbluser
er strikket i garn fra et yarn. Og der har jeg lavet en lille video, fordi jeg har... Da jeg strikkede af min julekalendergarn sidste år, der gik jeg sideløbende også gang med en bluse magen til, med nogle andre farver garner fra et yarn, men den er jeg aldrig blevet færdig med. Men jeg kan lige lægge en video ind her, hvor jeg viser og fortæller, hvad jeg har planer med den. Jeg har fundet den bluse frem, som jeg gik i gang med ved juletid sidste år, samtidig med at jeg strikkede af mit julekalendergarn. Og jeg tænker, at den skal blive til en slipover. Så nu har jeg lagt den op oven på min yndlingstrøje, fordi det er samme garn. Og så vil jeg lige se, hvor meget jeg mangler, før at den er færdig. Og det er jo ikke så meget. Det kan nok godt lige gå ind og få lavet den færdig, fordi er det sådan lidt mere, at jeg skal have noget liggende, som jeg gik i gang med sidste år. Så hvor meget er det? En 10 cm penge eller sådan noget, så tror jeg, at den er fin. Jeg er simpelthen så glad for den her, som Dorte Lindholms mand har lavet til mig. Også kendt som Livets Klovn på Instagram. Den er bare så fin. Meget brugbar. Og det er jo denne her, der er min yndlingsbluse. Den er simpelthen, altså... Jeg elsker den. Den er bare så behagelig herpå, og farven er, kan man se det, den er jo, jeg tror det var den, der hed 80'er demin. Og den passer bare så godt til det meste af mit humør tit. Og så kan jeg jo bare have et eller andet indenunder, som der gør, at måske den bliver lidt mere, den er pæn med en hvid skjorte, den er pæn med en blå skjorte, og jeg har lige købt en sort skjorte, som jeg ikke har fået prøvet. Jeg har faktisk ikke engang pakket den ud. Den ligger bare inde i soveværelset. Sådan er det lige med mig i øjeblikket. Jeg har også fået nogle julegaver til sønnen og fødselsgaver, som jeg heller ikke har fået pakket ind. Og det skal jeg også have gjort. Men jeg kan simpelthen ikke... Jeg har så svært ved at snappe ud af det der, at jeg er pisse bange fra på fredag. Det er virkelig... Ja. Sådan er det bare. Det er også de sidste par dage, der har jeg for eksempel... har jeg ikke rigtig kunne strikke noget ellers også. Jeg har fået strikket huen, og det har været det. Og så har jeg siddet og lavet små dunder af 7-8 gram garndunder. Jeg kan lægge et billede ind her, hvis jeg stadigvæk har det, men det tror jeg, der jeg har. Og så har jeg delt dem op i, så der er tre pakker med 24 i forskellige farver. Altså ligesom jeg har gjort med pakkalenderne, og jeg har ikke pakket dem i pakkalenderstyle, jeg har bare pakket dem i en julepose, og så har jeg lukket dem, og så ved jeg, så har jeg tre poser af ca. 180 gram, hvor der er 24 forskellige dunder garn i. Så kan jeg bruge dem til noget julekalender til næste år, og ja, det har bare været hyggeligt at sidde og vinde nogle af de, jeg har jo rigtig mange enlige fede, fordi jeg har det med at købe enlige fede, når jeg synes, de er flotte. Jeg har blandt andet også lige været over i pakkeshoppen og hente det her. Det var fordi, at jeg var lidt tør for uldsæbe. Og jeg plejer at bruge det, der hedder Soak, som jeg har købt hos et yarn. Men det har hun ikke mere. Så nu har jeg købt denne her og skal prøve det. Og så kunne jeg ikke kun købe sæbe og ikke købe noget garn, vel? Og jeg havde set, at hun havde lagt denne her op. Den hedder Den Første Frost. Jeg ved ikke engang, hvad base det er. It's for socks. Jeg synes bare, at den var simpelthen så smuk, så den blev jeg nødt til at eje. Så et mere af enlige fede halløjerne, som jeg simpelthen har så mange af. Nu har jeg så en del mindre, fordi jeg har valgt at vinde dem op og sidde og vinde kugler op ud af dem. Men det har bare været, hvad min hjerne har synes har været hyggeligt. Sidde og lave kugler, veje, om det var det, det skulle være, og ja. Yeah. Og det var rart at bare sidde og se de smukke farver blive til kugler. Og når nu vi snakker om smukke farver og kugler, altså, det er jo den samme måde, som jeg har lavet de pakkalender, eller garnkalender, som jeg har sendt ud til dem, der skal hjælpe med at lave indhold til min julekalender i år. Og der er tre af dem, der har sendt mig videoer
frem til den 14. tror jeg det er. Og det er tre forskellige projekter. Men, og det er jo ikke de samme garner, fordi det har jo også, der har nogle af dem har også været ting, som jeg har strikket af, hvor jeg har haft en, noget rest tilbage, så det er jo ikke ens, men hold op, hvor er det flot, det de laver. Det er helt vildt. Jeg glæder mig så meget til at vise jer, hvad det er, de laver. Det er bare så fedt. Jeg er simpelthen så glad for, at der var nogen derude, der gad at hjælpe. Og i dag er det onsdag, så den sidste, den femte, som jeg gav væk til Janni. Hun kommer hjem fra Spanien i dag. Så jeg regner med at lige at skrive til hende i morgen og høre, om der er et tidspunkt på, hvor hun kan få bragt sin kalender hjem. Fordi jeg har jo, altså, jeg overgår ikke at pakke mere igen. Nu har jeg jo så flere garnnøgler, hvis det er, at den skulle blive væk med Dag. Men hun bor 10 minutter fremme i bil. Så det er altså, har fruen meget venligt tilbudt, at hun kunne køre ud og aflevere den til hende. Og jeg siger fruen, ja, fordi af mit hoved, jeg kan ikke køre bil. Af uvisse årsager, så da jeg skulle køre bil, da fruen var syg, og jeg skulle passe arbejdet, og jeg skulle tingene, der kunne jeg. Jeg kørte, der var ikke noget. Nu hvor jeg ikke skal, så kan jeg ikke igen. Det er simpelthen fuldstændig vanvittigt. Men okay, som fruen siger, nu er jeg jo også fuldstændig blæst i bøtten, på grund af, at jeg har det, som jeg har det, når jeg, fordi jeg skal opereres på fredag. Så hun siger, giv det nu en chance, når det er, at du er færdig, og dine ben er gode igen. Og vi er over på den anden side. Så tøffer du afsted til Rødovrecentret og kører ud og bruger en masse penge. Nej. Men. Ja. Jeg håber, jeg kommer til at kunne køre igen. Jeg vil rigtig gerne. Det var rart at køre bil. Og nu har vi fået installeret Apple CarPlay i min bil. Selvom at den egentlig er for gammel til, at den kunne få det. Jeg mener, den er fra 15. Men så kunne automester et eller andet. Altså, man, det går ikke automatisk. Jeg skal ind og gøre en masse ting på den der skærm og sådan noget, for at det virker. Men det virker, sådan så ja, det er, at nu kan jeg finde vej med en skærm, som jeg kan se på. Plus, jeg har så også fået mine briller, så nu kan jeg lidt bedre se skærmen. Det var lidt svært at køre efter GPS'en på telefonen, når den hverken sagde, hvor man skulle køre hen og kunne vise det på skærmen, og jeg skulle sidde og skifte mellem almindelige briller og læsebriller. Det var ikke godt. Så nu er jeg i hvert fald godt kørende med Apple CarPlay også. Det virker sådan rimeligt. Så det er meget dejligt. Så den forhindring er der ikke mere, at jeg skal være bekymret for, at jeg ikke kan se på GPS'en og ikke kan finde vej. Det er de mærkeligste ting, ens hjerne den kan panikke over. Men lige nu, der kan jeg ikke køre bil. Men jeg håber, jeg kommer til det igen. Ja. Det er noget ved at juks. Og hvad have det på den her måde, men altså ud fra hvad jeg kan se, hvad andre skriver, så har de det jo også. Er de heller ikke gode til at skal under kniven og igennem sådan nogle ting, og så bliver man bare. Hvis nu jeg skulle ud og på arbejdet hver dag op til, så ville jeg nok ikke tænke lige så meget over det, som jeg jo gør, fordi at jeg bare tuller rundt herhjemme og passer det, jeg skal. Det ville nok være andet, hvis jeg ikke havde så mange alene timer, hvor det er, at jeg bare skal gøre det, jeg skal, og så har alligevel at køre hjernen alligevel ved siden af. Så. Men onsdag, nu er jeg da nået hertil. Så lige pludselig er det fredag morgen, og tid til at tage afsted. Og jeg glæder mig også helt vildt til at skal slippe for at have ondt i benene hele tiden. Og skal massere mine, ja undskyld, pokkers blod over altså. Så. Ja. Jeg regner med, at når det er, at jeg har fået Jannis introvideo,
at så laver jeg en video, hvor jeg sætter alle introvideoerne i, hvor det er, at jeg mener, at de alle sammen, undtagen en, fortæller, hvad det er, at de har tænkt sig at strikke. Jeg mener først, at Johanne, hun fortæller det den 1. december, men det går nok også. Det er helt fint. Det kan I sikkert godt finde ud af alligevel. Hvis jeg så kan finde ud af det og få det fundet frem, så sætter jeg også linkene ind i den video til det, som de har tænkt sig at strikke. Altså, I kan virkelig glæde jer. Det er så fint, det de laver. Jeg synes simpelthen, det er så sejt. Fjernvarmen kører herude og larmer. De er ikke begyndt at grave i vores indkørsel endnu. Men de er lige over på den anden side her. Vi har containerholdene ude foran, hvor de putter det ned i, som de graver op. Så det er dejligt. Når de lige læser sådan en ordentlig gang asfalt af, de har gravet af asfaltstykker, så letter man lige en halv meter i sofaen. Jeg synes altså bare, at de bliver så fine, dem her. Og ja, bare det der, at der kun er gået 4 gram til den sok der, det synes jeg bare er så sjovt. Og derfor har jeg også, jeg har det med at gemme de mindste små dunder af det, som jeg har strikket med. Og så kan jeg jo bare, der kan jeg jo få mange strømper ud af. Hov, undskyld. Jeg er peanut mor nys bare. Ja, jeg er okay. Han ligger og sover. Eller han lå og sov. Hvad for nogle andre strikke-YouTube-kanaler ser du? Jeg har set i dag, har jeg set resten af Birke Fibres, Christina Birk. Birk og Garnet på Instagram. Jeg gik i gang med den i går, men nåede ikke at se den færdig. Og så har jeg set Dream Knitter med Elle. The Dream Knitter's Journal hedder hun det på YouTube, tror jeg. Og i går så jeg strik med Louise. Det var rigtig, rigtig hyggeligt at se Louise igen. Louise er også stressudfordret med mere. Så hun ved udmærket også, hvordan det er med en kvægstjerne. Og hvad så jeg mere? Jeg har set Jorans strikkekurv, og jeg har set Dinas strikkerier. Og jeg har set flere. Hvem var det mere, jeg så, der havde... hvad er det, hun hedder? Julia og mor. Jeg kan ikke huske, hvad mor hedder. Nogen Gitte. Hende der med højhuset. Hun havde også lagt noget nyt op. Jeg nåede ikke at få set den, men det kan jeg jo nå her senere. Og jeg plejer jo også at se med hos Dina. Det er også rigtig hyggeligt. Og Bart Bastrup plejer jeg at se med hos. Og Karin strikker romantik. Og jeg ser også nogle gange med hos The Playful Knitter. Men jeg er ikke så god til, når hun spiller på klaver. Jeg har et eller andet traume med klaverspil. Og så selvfølgelig Louise fra Knitbit Loverguard. Hun har jo en samstrik i øjeblikket, hvor man skal strikke tilbehør. Og der har jeg blandt andet strikket huen i det, med det hashtag inde på Instagram. Og der er jo så mange. Men det var dem, jeg lige kunne komme i tanke om, som jeg har set her for nylig. Jeg ved, jeg ser flere. Jeg ser jo også Dorte lige en omgang mere.
og Maja fra Jaffelaf, og den anden Maja strikker du nu igen. Undskyld, min næse den kilder. Ja. Hvad kan du lide at se? Jeg ved ikke helt, om der kommer til at være nok garn til den her. Jeg fik ikke vejet det, inden jeg gik i gang. Men jeg har da været lidt mere af den hvide nu. Og jeg har... der bliver nok af den pink, tror jeg. Så må jeg bare lave den pink for resten. Jeg skal også snart til at i gang med tåen. Jeg har lavet bagt boller i dag. Og jeg har bagt knækbrød. Ja. Det er, hvad min dag er gået med. Udover at hygge ned ved hønsene og gå tur og ordne herhjemme og bare tulle rundt. Og det var egentlig også bare for lige at få min hjerne til at jeg lige ville kigge ind og sige hej. Og nu har jeg ikke mere at sige. Så undskyld, hvis du føler, at jeg spildte din tid. Men tak fordi du så med. Det var hyggeligt. Jeg sætter lige lidt små videoer ind af min tid i køkkenet i dag. Bare fordi at jeg har optaget dem. Så der er ikke mere i det end det. Det er bare mig, der er restløs. Hej hej. Er det godt. Jeg er ved at bage mine madboller. Og jeg vil bare sige, har du en rest bulgur og så smager det rigtig godt at komme det i bollerne også. Det giver en god bolle. Madbollerne står stadigvæk og hæver. Kender du sådan en kakifrugt her? Det spiser jeg som mellemmåltid kl. 10 i øjeblikket. Jeg har i lang tid spist bananer eller et æble, men nu er det sådan en her. Jeg kan bedst lide dem, som der lige er en tand mindre end dem her, men det går. Og nybagte boller.